Kinder willkommen zu den Herr Video! Og jeg ved ikke, hvad chilien hedder, men den er stærk. Jeg har lige taget en. Du har lige testet den. Den hedder Green Devil. Green Devil. Green Devil on the island. Så nu har Louise mig hjemme bag. Rødvindsglas, Anna. Skal vi gøre det? Ja, kom så. 3, 2, 1. Husk at subscribe. Spis. Og like. Jeg vasker okay. Dem op i opvaskemaskinen. Det skal man ikke. Der er isager, der er serviet, der er kort, der er en cola, der er rødvin til far. Der er lidt mere rødvin. Der er lidt mere rødvin, det vi hælder lige op. Det er mig, det handler om. Husk det. Ja, ja. Undskyld. Ja, jeg åbner, mens jeg filmer. Jeg åbner, mens jeg filmer. Jeg har du spiser bare chili. Det er mandschaft. Skal vi gøre det? Skal vi? Ja. 3. Det er chili challenge. Aldrig gør det. 3. 2. Aldrig gør det derhjemme. Ja. Spiser vi dem ikke helt sammen? Nej. 3. 2. 1. Nu. Er det på nu? Ja. 3. 2. 1. Nu. Sindssygt, den er stærk. Åh, det er vindstyrke, smagstyrke 7, vi er oppe på her. Nu begynder øjnene at blive blanke. Kinderne bliver røde. Nu skal jeg til at løbe. Du har en kerne siddende på læben. Den anden side. Husk at subscribe og like. Vi liker, vi liker. Thumbs up. Read between the lines. Det er ikke til jer derude. det er til min far. Fuck ham. Det er til mig. Det er mig, der laver balladen. Hvad er det der hvide, der kommer ud? Hvad er det for noget? Er det bare vand? Nøjer, hvor skal du hen, Nøjer? Nøjer, hvor skal du hen? Nøjer! Hvorfor lægger du ned? Er det så slemt?
Du har aldrig været så sød før. Hvordan kan det være? Skal du bare have chili på din cornflakes fremover? Kan jeg ikke. Sådan. Så er det ved at være overstået. Nu er det de sidste 10 sekunder, de er ved at være der. Nu var det ikke heller ikke... Den video er ses. Hej. Ses.